Halløj, og velkommen til endnu en dag her i Prag. Der er godt humør, solen skinner ikke så meget, men vi er glade. Ja, vi er i hvert fald. Gustav blev lidt sur på prank i går, men er det okay? Lad os bare være. Ja, vi snakker ikke om det. Men i dag, der skal vi ud og lave en masse ting. Vi skal blandt andet op på toppen af Prag. Det skal vi i hvert fald. Hvor der er noget slot og et eller andet, og så skal vi over til et borg. Det skal vi i hvert fald. Så skal vi lave dagens challenge i dag, og vi finder ud af, hvem der skal lave den i dag senere. Om det skal være BS eller mig. Lad os komme med metroen. Nej, der er blomster her. Så er der sokker her. Hvad så, Albert? Skal du have noget? Skal jeg have sokker, eller hvad? Ja, prøv at se her. Den der. Okay, BS. Ja. Så er man simpelthen nede i en metro, og så er der så gamle ting. Står du lige, BS, så tager et billede af dig. Det ligger Johnny. Det ligger Johnny. Det er lækkert. Jamen, det falder alle de der små børn. Som domino. Hvor kæft, der er store rulletrapper her i Prag. Jeg har rutsje her, der er. Er det godt, hvis man rutsjer for den der nupsen? Ja, det er godt. Det var stejligt, det er en rulletrap der. Altså, det er den stejligste, jeg nogensinde har set. Men det kunne have været en sjov rutsjebane, det er 100 på. Det tror jeg også. Hvor kæft, det ligner et eller andet fremtidsmetro. Det er jeg ikke også. Næstkaffe som væg. Har I nogensinde sagt, du ligner ham for grus som mig? Det gør han. Det gør du. Få det tage den op. Du ligner ham sygt meget. Vi kommer afsted nu. Metroen, vi er her. Vi kommer over til et rigtig flot sted. Der sidder en sød pige lige herovre. Hun sidder sikkert og venter på sin Valentine's date. Okay, can I get a selfie with you? The lady, what is your name? Sandra. Sandra, du må have Sandra kærester. Hej, have a good day. Gustav er i gang med også at lave damer. We from Denmark. Hej. Hej. Vi har lige mødt nogle søde piger. Men hvad siger du? Og Sandra bliver jaloux. Do we have any Valentine dates? No. De er mine Valentine-piger nu. Yes. Der mødte vi sgu da nogle søde piger, var gutter. Og prøv at høre. Vi har fået deres nummer, og vi har fået deres Facebook. Og måske skal vi drikke nogle øl med dem. Hvem ved? Men dude, hende der Sandra der, hun blev... Jeg kunne se, hun sad og kigge ned i jorden. Jeg tror, hun var lidt jaloux. Jamen, hun gad jo ikke være min Valentine's date. Lad os komme op på bjerget. Lad os gøre det. Let's go. Så er vi sgu da på vej op ad bjerget. Hvad er det der? Det er chips. Skal vi smage? Hvad så, Albert? Så er der fandme frimærker der. Og til alle jer piger derude. Kan jeg altid komme hjem og se min frimærkesamling. Prøv lige på lidt dyrt, den musik, han hører. It's nice music. Awesome music. No cap. Oh, yeah, yeah. Hold kæft, gutter. Det ligner, der miner derovre. Ham der har samme kamera som mig. Han ved, hvad der holder. Vi skulle lige igennem sikkerhedstjek, men nu er vi igennem. Så står der altså bare mennesker her, ikke? Og I ved, hvad jeg siger. Jeg elsker japanere. Se, hvor de søde dem, der står til selfies. Vi vil have en selfie med nogle af de andre. De ser fucking godt ud. Åh, det er så flot, der. Ja, helt vildt. Ej, der står en rigtig flot en. Selfie! Halløj! Gud, kom, vi skal lige derhen. Der står en mand med sin tissemand. Jeg har hørt nu noget med kolleger, de lige pludselig. Hans tissemand er lavet guld. Han har en guld tissemand. Nu sker der en stor folkesamling. Vi går lige over og ser, hvad der er. Men gutter, altså, hvad synes I? Er det et flot slot? Jeg synes, det er fucking fedt. Det er så nice. Åh, gutter, på kigger. Så er der golden Christmas, man. There we go, that's good. Jeg gider ikke mere. Jeg vil hjem. Jeg gider ikke mere. Gutter, så hvem det var? Ja. Det var kongen af Prag. Hold, det var kongen. Jeg er rigtig ked. Han var der. Men indtil videre har vi sgu da haft en... Kan du se, hvad fuck det er? Det er Hogwarts. Det er fucking Hogwarts, det der. Ej, det tror jeg ikke, Gustav. Du, der er demenser og alt muligt shit derinde. Jeg tror, Dumbledore. Ej, Gustav er lidt skør. Jeg har set for meget Harry Potter. Is this Hogwarts? Excuse me, have they filmed Harry Potter here? Huh? Is this Hogwarts Harry Potter? Så er det Hogwarts Harry Potter. Nice, have a good day. De her står alle sammen og filmer Hogwarts. Smile, Hogwarts. Nice, thank you. Fuck, man, det skulle da flot her. Vil I være min Hermione? You know Harry Potter? Do you know Harry Potter? Yes. Do you want to be my Hermione? Oh, sure. You got to, right? They have filmed Harry Potter here. Oh, yeah. Hiya. Avada Kedavra. Bare send en emoji. What does that mean? It's a song. I see an emoji. Oh, tak for det, girls. Have a good day. Du skulle da bare lide det, de der piger der. Ja. Harry Potter. Ham der, han står og forklarer om, at det her, det er Hogwarts. Han siger, at det her, at det blev lavet i 2002 og 2003 og 4. Hold kæft, hvor er det flot, mand. Kom, jeg skal over til fanghullet. Det her, ikke også? Det her er stadig, ikke også? Det er der, de gemmer dragerne i Harry Potter. Lige overkanten.
for mig. Bias, altså kan du ikke lide Harry Potter, eller hvad? Jeg har aldrig kunne lide Harry Potter, faktisk. Det har du ikke? Nej, aldrig. Jeg elsker Harry Potter. Er det fordi, du ikke kan lide Harry Potter, eller hvad? Ja, han har briller og alt muligt. Okay. Ham der, han står og tager en selfie lige. No. Hej. Where are you from? Thailand. Thailand, do you know this is Harry Potter? They have filmed Harry Potter here. Harry Potter? Yeah, yes. I'm Harry Potter. Oh, really? I'm the actor. Oh. Nice. I can remember, sorry? You can remember? It's me, have a good day. You have met a famous person today. Bye-bye. Maybe I come to Thailand one day and visit you. Yes, okay. Bye-bye. Hello. Have you heard my song, Emoji? I know your fame. Bare send en emoji. He's famous. I'm really famous. The newspaper in Denmark says he's the new Michael Jackson. Yeah. And I'm the new Michael Jackson. And Denmark. Yeah. I can make the Michael Jackson move. Yes, Michael Jackson indeed. Michael Jackson. Michael Jackson again. I'll show you my Michael Jackson moves. What's his song? Give it to Baba. Dude, yeah. Oh, you also have Jesus. I also have Jesus. Yeah. Can you dance? Come on. Jesus, just to over German to make this. Oh, here you go. Oh, for helvede. Love it, love it. Ah, for satan, man. Han var kraftedeme en stor fyr. Han gik helt amok. Det ser sgu flot ud. Hvad er der? Du må ikke være med. Sorry for friend. Hvad laver du? Du må sgu da ikke bare gå derover. Prøv at kigge, hvor mange mennesker, der tager billeder. Så er der sygt mange mennesker. Hej. Hej. I love you. I love you too. I love you too. I love you too. You love me too. For satan, gud, der sker et eller andet herovre. Hej. Der kan tage de billeder, Skos. Der kom. Åh, oh, ja. Yeah. I'm in love with you. Fucking pæn. Ja, jeg laver damer. Altså, jeg synes virkelig, det er flot det her, men der er sindssygt mange japanere, og vi elsker det. De elsker mig, og jeg elsker dem. Hello. Hello. Hey da. Det her, det er Beethoven, som er en komponist. Han har lavet Måneskinsonaten. Den kender man ikke, Gustav. Nej. Men I kan se, det her, det er det mest populære museum i hele Prag. Vi skal ikke derind, vi skal på et café og have noget at spise, skal vi ikke? Yep. Hold kæft, vi har mødt mange søde mennesker heroppe på Toma. Det har vi været. Så på Toma Prag, der er fandme søde mennesker, er vi enige? Jo, helt enige. Star Wars, man. You know, this is Hogwarts, not Star Wars. Yeah, it's Hogwarts. Have a good day, Star Wars. See you. Star Wars man er derinde. I går bare ind til ham. The Star Wars dude. He's right there. Right there? Just, okay. Yeah. Excuse me, where have you get this? Right there. Thank you. Have a good day. Vi skal have chips, gutter. Bye. Bye. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Oh, we can pay with euro. Så skal vi have alligevel, jo. Hvad vi have? Jeg skal have sådan en der. Så kommer der søde mennesker. Så har vi simpelthen fået lidt hyggemad. Smager det godt, gutter? Det gør det i hvert fald. Det smager fucking godt. Jeg har fået sådan en chips ting. Hvad I fået? Gå så og få sådan en rulle. Der har vi Star Wars manden. Vi ses, Star Wars mand. Hej hej, Star Wars. Hej hej. Hvor er det der her? Lige nu er vi på vej ned til en stor bro, hvor der simpelthen er en masse mennesker, en masse turister. På den anden side kommer over den gamle by. Du vil gerne have en kæreste, hva'? Det jeg vil sgu gerne have en kæreste, men altså, der er ikke nogen, der gider mig, men... Vi kommer ned til et park, hvor der kun er dyr og svaner og alt muligt. Masser af svaner, og det er faktisk vores nationaldyr. Ned til svaner, Gustav. Fuck, hvor er det creepy. Hvad laver hende der? Svaner kan bide fingrene af. Hvad laver de? Hvordan? De er fucking tæt på os, Gustav. Vi kommer ud af dem, kom. Hvordan kan de være så tæt på dem, mand? Jeg ved ikke, hvor det er. Prøv at kigge, hvor mange der er. Det er jo helt gussepas på den der, den kan bide din arm af. Du holder lige kamera. Ej, er du tæt på, Gustav? De er fucking tæt på. Ej, gå lige lidt tættere på, Alvar. Jamen, kan de ikke brække ens arm? Jo, det kan de sagtens. Se, de elsker svaner, dem derovre. Ja, man, jeg kan ikke lide det. Lad os gå over til broen, gutter. This is the Danish national bird. Og svane. Svane. Ja. Hende står ved svaner, så har vi Star Wars-ven igen. Hej Star Wars! Hej! Så er han der igen. Hej. Hey. Det er svaner. Yeah. It's in Danish we call it svaner. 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 It's a national bird and they in, are... In Portugal they are seasons. Season. I fucking love you, man. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Dude, jeg tror han er din soulmate, han der. Det er han. Nu er vi ankommet til den smukke bro. Og gutter, ved hvorfor Prag er så kendt? Og hvorfor broen er så kendt? Folk, de låser deres kærlighed fast. Jeg har sgu ikke nogen. Wow. Så laver man en her. Og så skal man være kærester for altid. Det er så flot. Cameras. Nice. Også derovre, hej. You're very beautiful. Ej, det er her.
Nu er vi på broen, og det er kæmpestort. Jeg har været her, jeg har været en gang før på den her bro. Den er totalt nice. Nej, de er gode til at male. Hello. Hello. Doing a YouTube video. Ja, hej. Hi. We are from South Korea. South Korea, nice man. De er alle mine bedste venner, de her. Do you want to dance with me? Go. Oh, hvad skete der? I don't know. Oh, okay. Jeg er ked af. Det var crazy, da den dans der var, gutter. Men drenge, som vi sagde i tidligere video, vi skal finde dagens challenge. Hvad tænker I, det skal være? Du skal have et kys på kinden. Er det mig, der skal lave challengen? Ja, det er dig, der skal lave challengen. Er det mig, der laver den? Du skal gå over din pige, og du skal få et kys på kinden. Du skal have et kys på kinden. Så skal du lave den i morgen, BS. Måske. Og BS har jo fødselsdag i morgen. Det glæder vi os til. Der skal vi lave noget crazy. Excuse me, can I get a selfie with you? Can you make a kiss? It's for my friend, just... Really? Yeah, do it. Nej, hun var sød. Tak for det. Thank you. Have a good day. Jeg synes, det er vildt ført, den der challenge her. Jeg gjorde det. Det var one take. Jeg gjorde det første forsøg, gutter. Det var sgu meget godt. Det var da god hit. Så har vi lige mødt min kammerchuk her med hat. Det er min bedste far. What is your name? Nice. Hello, Denmark. Fabian. Fabian. Yeah. Så er der selfie. Turkey. Yes. Where did you buy it? Hvad sker der her? Der kan man stå med duer. Gutter, I skal overknide på den her. Det bringer lykke. Overknide. You are Beatles. Beatles. Oh, Beatles. Hi. Love, love me do. Love. Love. Have a nice day. Men den fucking værd, man ikke jeg går og giver hende et kram. Jeg elsker hende her, og hun elsker mig. Do you love me? Yes. Okay. Wow. Skal jeg med på din? Ja, okay. Hun er helt pjattet med mig. Ej, godt billede. Altså, jeg elsker dig. I love you. Jo, der er sgu ikke nogen, der gad at give mig penge. Det er helt væk, det der. Så er der hatte. Nice. Vi er simpelthen kommet hjem nu, og vi har haft det alt for nice. Har vi ikke? Ja, det har virkelig været fedt. Og hvis I ikke har set de andre vlogs, så vand og se dem. Det er virkelig de er gode. Og vi filmer selvfølgelig igen i morgen. I morgen er det BS' fødselsdag, så der skal vi lave noget lidt crazy. Og han skal lave en challenge. Og BS skal lave en challenge i morgen. Vi skal simpelthen i byen nu og hygge os. Der tager vi ikke med, så vi siger farvel nu. Tak for at se med. Husk at like. Og følg med i de andre vlogs, hvis I kan se dem og se i morgen. Hey! Hey!